formsprog. Vi har valgt maleriet af Clark Pønten. Maleriet er et oliemaleri, og det er malet på et lærred. Det er malet 1879, og det er Michael Ancher, der har malet det. Michael Ancher var skagensmaler. Han blev født den 9. juni 1849 på Bornholm og døde den 19. september 1927 i Skagen. Motiv og tema. Maleriet forestiller nogle fiskere, som står og skuer ud over vandet. Det er et virkelighedsnært billede, da det forestiller noget, som sagtens kunne være sket i virkeligheden. Temaet er nedtrykt, da mange af mennesker heroppe ser nedtrykte ud, og specielt ham, der sidder her. Det består meget af runde former, som I kan se i baggrunden. Bølgerne er meget runde, og ansigterne er også meget runde. Alt det er sådan meget runde former. Farverne i billedet er meget grå, gul, brun og grøn. Den grå, den står for tristhed og kedelig, og det kan vi ligesom meget af billedet. Udenom alle menneskene, det er meget gråt. Som om, at der er sket noget på billedet, som vi ikke ved. Grøn, det står for håb, og det er alt det mos hernede, så der er lidt håb i, at det, som der sker ud på billedet, at der er stadig håb for, at de klarer den. Gule står for fejlhed og falskhed, og det vi specielt se på ham herovre, som står og kigger væk, men stadig står i mængden, men bare er falsk og bare er der for at være der. Brun, det står for tryghed, og de er fiskere, og de har deres bruntøj på, og det er jo den branche, de er trygge i. Så har vi det gyldne snit. Og det fokuserer meget på de to her, som står og kigger ud mod, hvad der sker derude, og ligesom er meget interesseret. Og det samme med ham her, som også står og kigger derude. De sidste to prikker, de rammer ikke rigtig noget i. Rammer næsten lidt ham her, men ikke rigtigt. Yes. Så er der tværlinje. Og det synes vi ikke rigtig kan have nogen mening, fordi det rammer her. Og det rammer hans bukser, og hans bukser er ikke noget, der betyder noget i billedet, så yes. Beskrivelse. Historien i billedet er, at der står nogle fiskere og kigger ud mod et skib, der er ved at synke, for eksempel, eller et eller andet. Og så vil de se, om deres kolleger klarede det. Og mens alle, som ser meget bekymret ud og kigger ud efter det, så kigger ham i den kugle. Han kigger væk og ser lidt ligeglad ud. Og nu når gul betyder falskhed og sådan noget, så tænker vi, at han bare står op og står der og er lidt ligeglad med det hele. Det billedet fortæller, det er en indre stemning, som er meget trygt, nedtrykt, at de er meget, meget bekymrede for ham, der er herude, og de vil gerne vide, hvad der foregår. Hvilken stemning ligger der i værket, det er så nedtrykt og omsorgsfulde mænd her, om deres ven, der er derude. Yes. Perspektivering. Vi perspektiverer til det billede her, da de fire mænd, de også sidder og kigger ud i rummet, ude på noget, som vi ikke rigtig ved, hvad sker. Og det er ligesom i det andet, der sker handlingen uden for billedet. Yes. Fortolkning. Han udtrykker meget, at der skal være ligestilling, og alle er lige gode. Så man kan se, at der er ingen, som der ligesom står ud og har nogle specielle værdier eller et eller andet i forhold til de andre. Tristhed er nok det største tema. Det er alle sammen er meget triste, især ham her. Yes. Vurdering. I starten der fangede det her billede ikke rigtig vores blik, da vi bare synes, det så ud som et normalt billede af nogle fiskere. Men da vi kiggede nærmere på det, så synes vi, det interessante ved det her billede er faktisk det, som sker uden for billedet.
fordi vi ikke rigtig ved, hvad det er, men det er det, der er det interessante ved det. De tanker, der sættes i gang hos os, er, hvad der sker uden for billedet.